Kære venner, medborgere, nye og gamle danskere. Danskheden fylder. Det er skæbnens ironi, Danmarks ironi, at det mest danske parti er Danmarks radikale. Kulturradikalismen er en dansk opfindelse. Kulturradikalismen er en dansk eksportsucces. Ikke mindst til de andre nordiske lande, hvor kulturradikalismen lever under samme navn. Kulturradikalismen er kernen i, hvad det vil sige at være dansk og europæer, sådan som vi har kendt det de seneste årtier. At være kulturradikal er at gøre op med gamle normer og forventninger. At være kulturradikal er at finde sig selv og sin egen unikke plads i verden, at turde tvivle og skænde sig ud for mængden. At blive en personlighed, det er et eksistentielt projekt. At være kulturradikal, er at ville mangfoldighed og kompleksitet. Fordi det er mangfoldigheden og kompleksiteten, at friheden findes. Kulturradikalismen sætter det enkelte menneske fri i en social kontekst. Udviklingen i Europa siden 2. verdenskrig har været kulturradikal. EU er et udviklingsprojekt, et eksistentielt projekt og et frihedsprojekt. Men først og fremmest er EU et fredsprojekt det er et fredsprojekt med succes. Tillad mig at citere fra Fundalsen for EU, Schumann-erklæringen. Verdensfreden kan ikke sikres uden skabelsen af kreative indsatser, der står mål med de farer, der tror den. Det er radikal politik. Vores grundholdning er pacifismen. Men pacifismen må aldrig blive passivitet. Pacifisme er aktivitet. Det er en aktiv stillingtagen, en aktiv kreativ forebyggelse af krig. Når jeg indledte med at sige, at kulturradikalismen er kernen i, hvad det vil sige at være dansk og europæer, så er det ikke mindst med baggrund i den politiske udvikling i USA. Jeg har aldrig i mit liv troet, at jeg skulle leve med frygt for amerikanerne. Dels en frygt for vores egen og Europas sikkerhed, dels for frihedsidealerne i den amerikanske befolkning. Noget er gået helt galt. Også i Europa. Alt for mange mennesker er koblet af udviklingen og lever i en berettiget vrede, frygt og frustration. At være radikal er at ville den størst mulige definition af friheden og fællesskabet. At ture det nye. Men det nytter ikke noget, hvis de, som allerede er i fællesskabet, føler, at fællesskabet bliver taget fra dem. I Spanien er ungdomsarbejdsløsheden 40 procent, i Danmark er der boligkvarterer, hvor hovedsproget er arabisk på legepladsen. Flere store byer er ramt af terror. Det er tid til selvrensagelse. Georg Brandes udfordrede nationalismen og borgerskabet. Og Paul Henningsen bekæmpede både nationalismen, fascismen, nazismen, kommunismen og religion. Ingen af de to nøjes med at se på. De formede vores nutid. I dag udfordrer vi ikke borgerskabet, for borgerskabet det er os. Vi bekæmper heller ikke nationalismen og fascismen. Vi fodrer dem begge med vrede alene ved vores eksistens. Hvis vi skal mere end at se på, hvis vi skal forme fremtiden, er vi nødt til at udfordre os selv. Udover at være Brandes og Henningsens parti, så vil vi også husmændenes og skolemændenes parti. Skolemænd og kvinder der så det som et kald at gøre landbrugbefolkningen til myndige borgere. Vi er Folkeoplysningens parti. I bund og grund er det der, vi har svigtet, og der vi har vores opgave. Danmarks radikale skal udfordre borgerskabet og genopfinde Folkeoplysningen. Den har altid været vores bedste værn mod autoritære tendenser, og den er vejen ind i det danske fællesskab. Vi er nødt til at tænke større og gøre folkeoplysningen til vejen ind i det danske, det europæiske, det amerikanske og det globale fællesskab. Vi skal være de amerikanske demokraters venner i Europa. En dag skal vi have en transatlantisk handelsunion, men først skal vi have knyttet de kulturelle og uddannelsesmæssige bånd. Internationalt skal vi aktivt støtte de stemmer, der taler om frihed og fællesskab i andre lande. Vi skal bekæmpe diktaturer og dumhed med oplysning og uddannelse. Radikal politik i begyndelsen af det 21. århundrede er derfor fire F'er på begge sider af Atlanten. Fred, frihed, fællesskab og folkeoplysning. Vores ambitioner og kreativitet må stå mål med udfordringerne. Skal vi være nationale, må vi være radikale og sætte et ordentligt dansk aftryk på verden.